Jeg har en vision, der hedder nyde livet. Jeg har en vision, der hedder at være glad hver dag. Jeg har en vision, der hedder rigtig mange ting, men min vigtigste vision er, jeg har også visioner, der sådan er helt fysiske ting og sager. Men nogle gange så ender de visioner et helt andet sted. Jeg har haft en klar holdning, der hedder, jeg skal bo i en penthouse-lejlighed. Og det skulle jeg, fordi jeg elsker Øresund. Jeg bor også oppe i nærheden af Øresund, og derfor så skulle jeg da helt klart bo i en penthouse-lejlighed, kigge ud over Øresund hver dag. Det ville da være det fedeste i den her verden. Det er jo ligesom gået op for mig, at Øresund kan jo ses på alle mulige andre vinkler. Det gjorde det i forbindelse med, at jeg flyttede min forretning ned i Fiolgade, hvor jeg nu holder på et parkeringshus hver dag. Og der kører jeg op på 9. etage, fordi det er deroppe, man ligesom må holde lang tid nok. Og når jeg stiger ud af min bil, så kigger jeg lige ud over Øresund, og så tænker jeg, altså helt ærligt, at være så forkælet og have penthouse-parkering heroppe, det er jo i virkeligheden, jeg får garanteret set mere Øresund her, end jeg gør i en lejlighed. Og jeg tænker, at det er faktisk det at følge livets vej. Det er, at det kan godt være, at vi har et mål, men nogle gange ser det mål bare anderledes ud. Og i dag er jeg jo super tilfreds med, hvor jeg bor, det var jeg også inden, men der er der ingen tvivl om, at jeg vil nok ikke begynde at kigge efter en penthouse-lejlighed, for jeg har jo fået dækket mit behov, bare på en lidt anden måde, end jeg troede.